Jamen, jeg vil sige rigtig mange tak for velkomsten, både på min mand, Karls og mine vegne. Nogle af os har set hinanden før, fordi vi var faktisk oppe besøg jer i 2001, ja, og jeres dejlige ø, og igen i 2004. Og det er jo ret godt at blive inviteret igen, må man sige, for så kan det ikke have været helt umuligt, det man sagde dengang, vel? Så det er jo spændende, hvad I synes om det i dag. Dengang var emnerne, at vi fortalte jer noget om, hvad det gør ved kvinden at miste hendes barn, når hun vælger en provokeret abort. Og vi fortalte jer også lidt om, hvad der sker i familien med søskende, når de mister deres bror eller søster, fordi mor og far har valgt, at den bror og søster ikke skulle leve længere. Og vi fortalte også dengang lidt om hjælpen. Vi arbejder i Danmark, Karl og jeg, med en gruppeterapi, der hedder Hele Mennesker, som er connected til et internationalt selskab, der hedder IHACA. Og det er en kanadisk psykiater, der står for det, og vi har mødtes rundt omkring i hele verden igennem de sidste 15-16 år, hvert år. Så det har været ret spændende at være med. Denne her gang, der er emnet mænd, eller fædre og abort. Og det er jo spændende, fordi der er nærmest ikke noget skrevet om det før nu her for ret nylig. Og så kan I jo så undre jer over, hvorfor i alverden det er mig, der skal stå og sige noget, når det er manden, der skal snakkes om. Men sådan har vi altså lige valgt det hjemme hos os. Hvis I vil vide lidt om os, bare lidt, eller er I ligeglad? Karl og jeg har været gift i 38 år. Vi har fået 10 børn og mistet de 5. Så vi har 5 levende, hvor de 3 er 3 sønner og 2 døtre. Og vi har 6 børnebørn, hvor den sidste lige er 14 dage gammel. Så vi nyder rigtig privilegierne ved, at vores små størrelser kan komme og møde deres og besøge deres morfar og mormor, eller farfar og farmor. Og det kan Karl ikke finde ud af, så hjemme hos os, der er det bedstefar Carlos, og så bedstemor. Jeg kan ikke lide at blive kaldt bedstemor, for så synes jeg er rigtig gammel. Og det synes jeg ikke, jeg er helt af endnu, men det kan godt være. Ja, vi har arbejdet som sagt med det her område i mange, mange år. Vi har arbejdet med det udadrettet i den forening, der hedder Tilflugten, siden 1986. Det har været utrolig spændende, det har været utrolig hårdt, det har været utrolig udfordrende, og det har været utrolig godt. Vi har lært utrolig meget, meget mere end I overhovedet kan nå at få at vide i dag. Og selvom der har været kursus her i de her par dage, så har vi ikke engang kunnet nå at fortælle en tredjedel af alt det, vi gerne ville. Så vi har en meget stor bagage med, hvad det her angår. Vi har en stor erfaring også, hvad rådgivning angår. Primært af kvinder, men vi har dog også haft mænd i rådgivning omkring provokeret abort og også spontant tab. Og jeg vil se, om jeg kan nå begge dele, for det handler om fædre og tab, eller fædre og abort. Og vi skal prøve at se, om vi kan nå det hele. Hvis jeg nu snakker for hurtigt, kan I forstå, hvad jeg siger? Kan I høre, hvad jeg siger? Hvis ikke I kan høre eller forstå, hvad jeg siger, så må jeg sige til. Og hvis jeg snakker for hurtigt, så har jeg en aftale med Oslo om at slow down. Okay? Den har vi stadigvæk, ikke også, Oslo? Ja, det er godt. Ja. Man kan sige, jamen er der ikke sagt det om abort, som der skal siges? Fordi det er jo kvinden, det handler om. Det er jo kvinden, der bliver gravid. Det er kvinden, der får barn, eller skal have svangerskabet og slås med, hvis det er et problem. Og også selvom det ikke er et problem, så er det hende, der skal bære barnet. Så hvorfor skal vi egentlig snakke om mere? For det er også kvinden, der slider med følgerne efter provokeret abort. Er det kun kvinden? Eller er det også manden, der mister et barn? Og ja, det er det. Begge to mister et barn, når vi snakker om provokeret abort. Det gør man også ved spontan abort. Jeg prøver at holde det lidt adskilt. Det kan være lidt svært. Nogle af tingene flyder ind over hinanden. Men det er sådan, at de spontane abort, dem er der ingen hjælp til stort set. Fordi man regner det ikke for noget. Og det kan man ikke tillade sig at gøre, fordi hvis man skal regne de spontane aborter for noget, som sker inden for de første måneder af svangerskabet, så skal man jo pludselig til at se i øjnene, at de provokerede aborter faktisk præcis også er tab, og der sker, at man mister barnet. Så derfor er det meget svært at finde hjælp til de
spontane aborter, og det er meget svært at få nogen til at fortælle om, hvordan det har været at miste ved spontantab. For mange fortæller sig selv, både for morens og farens vedkommende, det var jo ikke noget, der betød noget. Det fortæller de ude i byen. De siger, du må bare skynde dig at få et nyt barn. Du må bare skynde dig at blive gravid igen. Det er der ikke meget hjælp i, skulle jeg hilse at sige. Vi kommer lidt tilbage til det senere. Det har vist sig, at det er rigtig, rigtig svært at miste et barn, fra når man er gravid fra 6. måned og frem. Hvis man er gravid fra 6. måned og frem, så har man, og føder omkring 6. 7. måned, så siger man, at man føder præmaturt eller for tidligt. Og der er en forening der i Danmark, og jeg har forstået det, når jeg er også heroppe, der hedder Foreningen Spædbørnsdød, og de har en utrolig udbredelse. De kan få netværk, de kan få støttegruppe, de kan få penge, de er på finansloven, ligesom I er her i Pro Vita. Og de har endda også forhenværende prinsesse Alexandra som protektrice for deres forening. Og det synes jeg er rigtig godt. Fordi det er rigtig, rigtig svært at miste et barn på det tidspunkt. Det har jeg selv prøvet, og der var ingen hjælp dengang. Så derfor så synes jeg, at det er rigtig dejligt. Men det kan være lidt svært for mig at se på, at der blomstrer det, når vi slet ikke kan få det til at gro i tilflugten. Og det kan der være mange grunde til, og dem skal jeg undlade at komme ind på her. Men det korte og lange er, at provokeret abort er stadigvæk et tabu. Sådan er det bare. Der er ingen, der snakker højt om det. Jo, det kan man sagtens, men man snakker ikke højt om, hvad det gør ved os som kvinder, ved, og slet ikke over for mændene, og heller ikke over for samfundet og familien. Fordi samfundet siger, du kan leve dit liv, som du lyster, bare du holder dig inden for lovgivningsrammer. Men det korte lange er, at mange mener, at de godt kan leve et liv, der er baseret på, at andre betaler prisen for det liv, de vil leve. Og så går det ikke godt. Lovgivningen siger, det er okay, at du tager livet fra et ufødt barn. Det har vi bestemt omkring 1970-73. Og lovgivningen siger også, at faren har ingen adgang til at bestemme noget. Jeg har ikke mange diskussioner med mænd, og jeg har heller ikke haft mange mænd i terapi, men jeg har haft nogen i terapi, der har kæmpet med, at deres partner, ekspartner, har fået et provokeret abort, og de kunne ikke gøre noget. De havde ingen ret til de havde ingen stemme, ligesom barnet ikke havde nogen stemme. Så hvorfor står vi så her i dag, når det hele er okay, og der er ikke nogen problemer, og udover at der er et par enkelte, der måske er kede af det bagefter, fordi at de var lidt psykisk skrøbelige. Det er jo det, der bliver sendt ud i samfundet i forhold til, at vi bliver nødt til at indrømme, at det er et barn, der mister livet, og vi bliver nødt til at indrømme, at der er nogen, der ikke har det så godt bagefter. Der har faktisk aldrig været så mange deprimerede mennesker, som der er i dag. Og jeg tror, det var sidste år, der var udnævnt som depressionsår, eller hvad det var, Psykiatrifonden skrev i hvert fald om det. Og der er utallige mange mennesker, der er deprimeret. Og de regner med, at der er mange flere, men de går bare med det hjemme, fordi de ved ikke hvorfor og hvordan, og hvad skal de i øvrigt spørge efter hjælp for, fordi de aner ikke, hvad der er grunden til det. Og det er ikke sikkert, at lægen tager det alvorligt. Så der er rigtig meget grund til stadigvæk at snakke om det, fordi hele samfundet emmer af symptomer på at provokeret abort, altså hvor vi selv bestemmer, at barnet skal miste sit liv, inden det er udfoldet i mors mave, det giver alvorlige konsekvenser. Rigtig alvorlige. Alkoholen flyder i strømme ned i Danmark. I må undskylde mig, jeg kender ikke nok til jeres kultur heroppe, så I må ikke tænke, hun ved ingenting. Jo, det må jeg gerne. I må godt tænke, jeg ved ikke noget om jeres kultur, for det gør jeg ikke. Men nu snakker jeg om nede fra os i Danmark, dernede sydpå, I ved godt, et eller andet sted. I København, og hvor det nu ellers er henne. Der er så mange unge mennesker, der drikker så mange liter alkohol og spiritus, så I kan slet ikke forestille jer det. Og jeg har fandt et udklip den anden dag i avisen, at i dag, der joker de med, at de har haft en forfærdelig weekend, hvor de var pladaskfulde, og de kunne hverken stå på benene, og de vidste ikke, hvad de havde lavet. Men hvor var det dog sjovt? Ja,
Jeg er bare nok gammel og ved at gå i guldbryllupsalder og alt muligt andet, fordi jeg kan ikke se, at det er sjovt, at man slet ikke ved, hvordan man ens dag og hverdag foregår, men er så plakatfuld. Men det, vi snakker ikke om unge 18, 20, 21-årige. Vi snakker om 11, 12, 13, 14-årige. Og der er rigtig mange af dem. Bliver I chokeret? Nej, siger Oslo. Jeg er lidt chokeret, hvis jeg skal være ærlig. Jeg ved godt, jeg bor i det, og jeg ser det også til hverdag. Men jeg er faktisk chokeret over, at så små, eller unge teenager, de er knap nok teenager, de lever sådan et liv. Men fædreabort, det er det, vi har fået lov til at snakke om, eller blevet bedt om at snakke om her i dag. Eller far med tomme arme, eller hvor går grænsen, barn eller ej. Overskriften kan faktisk være lige meget, fordi det i virkeligheden betyder noget, det er, hvem bestemmer, om næste generation skal have lov at leve. Hvem bestemmer det? Har I et bud? I må gerne blande jer. Jeg synes, det er rigtig godt, hvis I blander jer. Er det faren? Nej, det er det ikke, for det har jeg lige stået og fortalt jer. Johannes, du har et bud. Ja, det er vist moren, og så er det systemet, der bestemmer. Det er moren eller systemet. Okay. Kunne det være karrieren, der bestemte det? Eller kunne det være følelserne, der bestemte det? Eller kunne det være, fordi vi ikke helt holder fast i vores egne værdier og normer, der bestemmer det? Eller kunne det være økonomien, der bestemte det? Måske er det fornuften, der bestemmer det. Jeg har haft mange kvinder i rådgivning, der fortæller, jeg fatter ikke, hvorfor jeg blev så ked af det. Fordi jeg havde simpelthen lavet så mange rationelle og gode forklaringer. De var så logiske, og jeg begriber ikke, hvorfor jeg blev så ked af det. Og mændene, de siger ingenting, for de har ikke rigtig nogen forklaring. Men hvem bestemmer, om næste generation skal leve? Det er ret alvorligt, det her spørgsmål. I tænker måske, jamen det er da det par, og det er da deres fornuft eller deres tankevirksomhed. Men det skal vise sig, at det faktisk er, der er rigtig mange facetter inde i det her. Og det er i hvert fald ikke nødvendigvis faren til barnet, det er det undfangende barn, der bestemmer det. Vi snakker om og har anerkendt, at kvinden har problemer efter abort. Nogle gange. Det er kun nogen. Men der er altså også en far, der har mistet, som jeg sagde før. Og det er et meget, meget forsømt område. Det har faktisk ikke været så nemt at finde en hel masse materiale. Og det er heller ikke, jo, det kan man faktisk godt nu, man kan gå på internettet, men der er ikke så mange, der arbejder med det, sådan vil jeg sige det. Og der er gjort meget lidt undersøgelse på, hvad det gør ved manden, at han mister sit barn ved provokeret abort. Og hvad gør det? Så er der et andet område, der også er meget overset i den her sammenhæng. Det er, hvad gør det ved søskende? Det snakker vi heller ikke om. Og hvorfor behøver jeg at blande det ind i det? Det er, fordi det påvirker hele familien, når der kommer en provokeret abort ind. Og hvis vi skal sige den ultra korte udgave af den her sag, så kan vi jo gå hjem lige om 3 minutter. Skal vi det? I har lige fået en god frokost, og det vil være godt med en middagssøvn. Vil det ikke det? Den ultrakorte udgave er, at erfaringen beviser, at hvis vi tør at bevæge os om bagom 4 forskellige tabuer. Tabu hedder det vist. Det er en meget giftig cocktail, de 4 den cocktail indeholder. For det første snakker jeg ikke om en abort, og det gør jeg i hvert fald slet ikke, hvis jeg er mand. Fordi jeg ved måske ikke engang, den er sket. Her i Færøerne ved jeg ikke helt, hvor meget man snakker sammen i familierne, men jeg ved, at i Danmark, der behøver moren, partneren, kvinden slet ikke at fortælle manden, at hun er gravid, og hun behøver heller ikke at bede ham om at gå hen på hospitalet, det kan hun selv klare, og det er hospitalsvæsenet, der betaler, og vi skal slet ikke kontakte nogen, fordi det er jo hende, der har taget beslutningen, færdig med 40. Så han behøver slet ikke at vide, at hun har fået en abort. Jeg tror, Karl han siger, at der er mange mænd, der bliver overrasket ved regnskabens time, fordi de opdager, at de faktisk er far til et barn eller flere.
Det er ret alvorligt. Så tabu nummer 1, det er, vi snakker ikke om aborten, når den er provokeret. Tabu nummer 2, det er, for en mands vedkommende, jeg holder mine følelser for mig selv. Jeg blander ikke andre ind i mine private ting, fordi jeg er jo en mand, og jeg skal være stærk. Og tabu nummer 3, det er, at skammen ligger, sådan en slags universel skam, ligger hen over de fleste mennesker. Jeg ved ikke, om I kender til det heroppe, men jeg ved i hvert fald, at de mennesker, jeg har i terapi, de kender rigtig meget til det. Især når man har mistet ved abort, så kommer skam ind lige med det samme. Mange kvinder har sagt, jeg har bedt om tilgivelse, jeg har bedt om tilgivelse, jeg har bedt om tilgivelse så mange gange, og jeg synes ikke, jeg har fået hjælp. Og så siger jeg, hvad med skammen? Det er lige så det giver i dem. Det har de slet ikke tænkt på. De vidste slet ikke rigtigt, at der var noget, der hed skam. De ved ikke, hvor den kommer fra. Men der sker simpelthen, der udløses, ligesom når vi har tyngdeloven. Hvis du tager noget herfra og ned efter, så falder det på gulvet. Punktum. Og sådan er det også en slags naturlov inden for det her område. Mister du dit barn ved provokeret abort, så oplever du skam. Og det er ikke noget, nogen bestemte gruppe påfører dig. Der har været masser af røster om, at det er de kristne, og det er kirkerne, og det er pro-vita, og det er respekten for menneskeliv, der udbreder skam og skyld, og hvad ved jeg. Nej, det kommer indenfra. Det kan godt være, at de også gør det. Det skal jeg ikke sige. Men jeg vil ikke tage ansvaret på mig for, at et menneske, der har mistet ved provokeret abort, oplever skam. Fordi det kommer også indenfra. Og det fjerde tabu, det er døden. Jeg ved ikke, hvordan I snakker om det heroppe, men jeg ved i hvert fald, at hjemme, der hvor jeg bor, der er der ingen, der er glad for at snakke om døden overhovedet. Så de 4 ting gør, at det er rigtig, rigtig svært at have med det her område at gøre. Så lad os lave den rigtig kort, og så ser vi bare, at, faktum er, at det lille barn, det er et barn, det har ikke noget til fælles med moren, det har ikke noget til fælles med faren. Hvad gen, altså dets arvemasse angår, det er en helt ny situation. Og der er en forskel fra før fødslen til efter fødslen, og det er, at inden fødslen, der sutter barnet på moderkagen, via moderkagen ind til moren, og efter fødslen, der sutter barnet ved kvindens bryst, eller ved mors bryst. Og det er så nu så at se det deroppe, ikke? Ja. Og så er det sidste faktum, det er, hvis du lægger barnet i kommodeskuffen, og lader være med at give det bryst, så dør det. Hvis du fjerner det fra livmoderhulen, så dør det. Og så har vi mødt døden, og så kan vi behandle det. Og så kan vi jo godt gå hjem, fordi vi kan jo alle sammen forholde os til, at jamen, når man er død, så er man død, og så er der ikke mere af det. Jo, der er. Men lad os tage en lille runde mere, hvis I nu har besluttet at blive siddende lidt længere. Det kan være, der er en kop kaffe mere så. Ja, jeg har tænkt mig at se en lille bitte smule på barnet, for det er jo også barnet, der er omdrejningspunkt her. Barnet, er det en gave eller en udgift? Er det en gave eller en klods om benet? Det kommer an på, hvem der skal svare på det. Fordi der er mange, der synes, det er en klods om benet. Der er mange, der synes, at det er en alt for stor udgift lige nu. Jeg vælger at sige, og har altid valgt at sige, barnet er en gave. Så det går vi ud fra. Så nu modtager vi det her barn, og hvem skal så give det barn værdi? Har de en egen værdi, eller hvem giver det værdi? Hvem skal give barnet værdi? Kommer den her lille Sofus, eller Gustav, eller Sofie, kommer de fuldt færdige og kan det hele selv, og ved bare, at de kan snilt klare hele verden? Der må være nogen herinde, der har fået børn på et eller andet tidspunkt. Ja. Det tror jeg da nok. Er det samfundet, der skal give barnet værdi? Nej. Er det familien? Ja. Er det forældrene? Ja. Og det er far, og det er mor. Og de har hver deres område, fordi de har hver deres
indfaldsvinkel til det at være menneske. Den feminine og den maskuline side. Og hvad er det så? Hvad er det, der giver barnet værdi? Er det legetøjet, de får? Jo finere legetøj, jo mere værdi. Er sådan det er? Er det tøjet? Jo flottere påklædning, jo finere værdi. Jeg har lige fået videre her på Færøerne, der er I faktisk pænere klædt, end vi er nede i Danmark. Ja, så her er rigtig høj værdi, hvis vi skal se på det på børnene. Eller hvordan er det? Nej, det er jo ikke det. Det er jo ikke det, vi hænger på dem, der giver værdi. Det er det, vi giver dem af anerkendelse og forståelse og favner. Men der er så mange familier i dag, de unge familier, de ved faktisk ikke, hvordan de skal give deres børn værdi. Fordi de har ikke lært det hjemmefra. Jeg beklager meget, men mange af dem, de har levet meget stor af deres tilværelse i institutioner. Og der står de i en stor gruppe og har et par pædagoger eller 7, alt efter hvordan den institution er nu, hvor mange der er ansat. Og hvis ikke der er tid til det barn, så er der bare ikke tid til det barn. Og det er der tit ikke. Og mor og far går på arbejde, så skrumper det ind, hvor meget tid det er til at give barnet værdi. Fordi barnet har brug for, at det bliver fortalt, at det har værdi. Nogle forældre tror, at når de elsker deres barn, vil barnet automatisk vide det. Der bliver faktisk nede i Danmark udgivet sådan nogle fine blade. Måske kender I dem også heroppefra. Vi forældre hedder det. Der er masser flere. Min datter arbejder på Egmont, og hun får det ene blad efter den anden, og trækker det med hjem til mig, så jeg kan få lidt læse, hvis ikke jeg vidste, hvad jeg skulle få tiden til at gå med. Men her kan jeg i hvert fald lære, hvordan jeg giver mit barn værdi. Der er 5 kærlighedssprog. Hvor mange forældre tror I i dag, der når at fortælle deres barn, for eksempel hver dag, at det er elsket? På den måde, de nu forstår. Jeg er så begavet, så jeg har en mand, der fortæller mig 15-25 gange om dagen, hvor højt han elsker mig. Og han mener det hver gang. Og det har givet værdi i mig. Rigtig meget værdi. Og han fortæller det også til vores børn. Og jeg har lært at fortælle vores børn, og især vores børnebørn det. Fordi jeg kunne det nemlig ikke, da jeg mødte Karl. Det er en af grundene til, at jeg kan stå her i dag. Det er fordi, han har fortalt mig, og fortalt mig, og fortalt mig. Jeg elsker dig, du har værdi, du er enestående, jeg ser dig som en fantastisk blomst, osv. osv. Og han mener det lige meget hver gang. Hvor er du smuk, siger han til mig hver gang, siger jeg, nu synes jeg alligevel. Men han mener det stadigvæk. Og det betyder faktisk noget. Så husk det. Og husk det, hvis I er bedsteforældre. I ser ud som om, I kunne godt have en alder, der ligner min, nogle af jer. Og derfor våger jeg at tro, at nogle af jer har børnebørn. Og ved I hvad? Det er en gave uden lige. At få lov til at give vores børnebørn det, som vi måske ikke havde tid til at give vores egne. Jeg mistede 5 børn på 10 år. Og jeg var gravid med 5 yderligere børn på de samme 10 år. Så jeg fik ikke givet mine børn, for jeg var i sorg, igen og igen og igen. Det kan jeg lige så godt stå ved. Og så er jeg gift med en mand, der har Aspergers syndrom, så han forstod heller ikke rigtigt det der med den sociale kompetence og det at give omsorg. Så husk bedsteforældre, eller farmor og farfar, nej, sådan hedder det ikke her på færøsk, men et eller andet bedsteforældreagtigt. Og fortæl jeres børnebørn, hvor vidunderlige de er. Her, mens vi har haft kursus, så har jeg prøvet at få vores kursusdeltagere til at lave et lille rollespil, der hedder Lyt til mig. Lyt til mig, eller hør på mig. Og nogen var bedre til det end andre. Men det, der er problemet for vores børn, det er, at de får ikke ørenlyd, fordi vi har så travlt. Vi skal nå så meget, og vi har så mange jern i ilden, og vi synes egentlig også, at vi er så stresset. Min lille datter, hun siger, mormor, jeg har spurgt dig et spørgsmål, og du svarede ikke. Nej. Så sætter jeg mig ned på huk, og så siger jeg, hvad er det, du siger, Sienna? Eller også så står jeg i cyklen, når jeg cykler med hende på Langebro, for der kan jeg altså ikke høre det for bilerne. Så siger jeg, Sienna, hvad var det lige, du sagde? Og så stiller hun det spørgsmål igen, og så kan jeg svare på det. Hvem skriver barnets livshistorie?
prøv nu lige at stoppe en halv. Skriv en livshistorie nede i Danmark. De lever jo deres eget liv. Vi behøver ikke at skrive den, det kommer helt af sig selv. De vokser hver dag, og vi kan mærke det på skoene og på maden og hvad det nu ellers skal til. Jeg skulle jo sige, at vi synes, det er ret dyrt at bo heroppe, så vi er meget imponeret over, at I magter at få det hele til at fungere. Karl han kom hjem den anden dag nede fra Bonus, og det er sjældent, han lader sig forstyrre meget. Han er sådan meget klippeagtig på mange måder. Så kom han ind i køkkenet og sagde, nu har jeg godt nok fået en eksotisk oplevelse. Fløden koster 50 kroner literen. Det var han meget chokeret over. Nede hos os, det kan vi få den til 20. Ja, men hvem skriver barnets livshistoriebog? Er det eksperterne, der skriver den? Eller er det daginstitutionerne? Er det familien? Eller er det forældrene? Det er faktisk dem alle sammen. Moren og faren ved, at det er vigtigt at starte rigtig godt op. Så vi starter med som forældre med at skrive barnets navn på bogens omslag. Vi åbner bogen forsigtigt og begynder langsomt at skrive første kapitel. Vi er meget omhyggelige, for at vi har lært det meget vigtigt, at vi skriver rigtigt, især fra begyndelsen. Fordi barnet bærer generationens arv. Husk det, venner. Og det er her, det kommer ind blandt andet. Hvorfor snakker jeg om barnet? Hvorfor, når vi nu skal snakke mindre om abort, hvorfor er det så barnet, jeg snakker om? Det er fordi, det barn kan være søn i familien. Det barn kan være vokset op og blevet en mand. Og nu står han pludselig her og voksen og har mødt en køn ung pige. Rigtig køn. Og så vil han gerne danne familie med hende. Sætter du? Og der er det så, at historien, eller statistikkerne må jeg hellere sige, fortæller, at 80% af familien, 80% af de parforhold, hvor der foregår en provokeret abort, de går i stykker. Det er jo ret tragisk. Det er langt henne i den, det står. Hvor meget det kan. Ja, nej, du tager fædreabort. Vi skal lige have Karl med her. Ja. Ja, det er. Fordi jeg vil gerne fortælle jer, hvad jeg forstår ved det permanente parforhold. Jeg ved ikke, om I kalder det heroppe, eller I kalder det ægteskab. Men nu har jeg brugt ægteskab og sat det på højkant. Og det indeholder nogle komponenter, hvis det hele skal gå godt. Man skal være ægte og ærlig over for hinanden, og virkelig mene det, man lover hinanden. G står for gennemgribende ændringer. Fra at være en person, en ung, flot mand, der gerne vil ud på sjov, så finder han den her dejlige pige, så bliver de 2. Men 2 bliver snart til 3. Måske flere. Så det giver gennemgribende ændringer. T for troskab og tid. Det er nødvendigt, hvis vi skal holde rammerne samlet. S, sammenhold og samhørighed. Nej, E, glemte jeg. Det står for elastik i gåseøjne. Fordi vi skal give hinanden plads til at være forskellige, som vi er. Hvis ikke vi gør det, og vi lige har fået ham lavet om, sådan som vi synes, han skal være, så er han faktisk ikke særlig interessant, vel? Så smider vi ham ud alligevel. Så vi skal passe på, at vi får respekteret hinanden, og vi skal holde sammen, og vi skal vise samhørighed. For ellers, så kan vi ikke klare det pres, der kommer udefra. K, kærlighed, er primært en viljesbeslutning. Der er rigtig mange, der tror, at det er bare følelser. Jeg havde et par i rådgivning, hver for sig, og han sagde, manden, jamen jeg elsker hende sådan. Jamen det er fint. Så siger jeg, hvordan vil du udtrykke det? Jamen jeg elsker hende sådan. Så siger jeg, gider du ikke prøve at gå hjem, og så sætte kærlighed på højkant, og så gøre det, som jeg har gjort der. Og der gik ikke 3 måneder, så var det par gået i stykker, eller de var glædet fra hinanden, fordi det der elske, det handlede primært om følelser. Primært om, at jeg vil gerne elske dig, men du skal give mig også det, jeg har brug for, agtigt. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der slet ikke ved, hvad kærlighed er. Vi kan desværre ikke komme ind over en længere forklaring her, men kærlighed er en viljesbeslutning om at blive ved, selvom det ikke er så nemt. A for anerkendelse af hinandens, det jeg kalder jeg-er-værdi. Den person, jeg er, for hvem jeg er. Ikke sådan, som jeg gerne vil være udad til, måske facadeagtig, men den, jeg er. Bare helt ærlig, sådan hjemme bag hjemmets 4 vægge. Den
person skal accepteres som et ligeværdigt menneske sammen med den, man nu har valgt at dele livet med. Og B, for børn er velkomne. Hvis vi har de ingredienser, så sker der ikke så mange aborter. Det kan jeg love jer for. Det kan godt være, at der er nogen, der ikke kan undgås, selvom de ingredienser er der. Men der er immervæk en helt anden basis for at holde sammen på det hele, hvis man har den redebygning, kan vi også kalde det, som grundlag for, nu kommer der en lille ny og laver ballade. Så når jeg hvorfor om barnets værdi, og at børn er velkomne, og en jeg er værdi, så vil jeg gerne fortælle jer sådan lidt skematisk også, hvad sker der? Hvorfor bliver rammen, reden, grundlaget ødelagt? Og der tager vi så lige et par hurtige ingredienser her. I barndommen, der er det vigtigt at være kendt. Det er lidt ud fra alt det, jeg har snakket om nu. Barnet skal få værdi af jer som forældre, og af jer som bedsteforældre. Og hvis sønnen har fået den værdi, den værdi giver anledning til en sund og sand identitet. Jeg ved, hvem jeg er, og en sund man kan på en sund måde håndtere sin seksualitet. Og så er det lige, at hvis ikke man har fået det, så udløses tragedien. Og vi kalder det inden for der, hvor vi arbejder, at vi genopstiller primære konflikter, altså scenen for en primær konflikt. Det vil sige, har jeg ikke fået det med fra mine forældre, fra min barndom, som jeg har brug for at kende og være kendt, så jeg ved, hvem jeg er, så vil jeg simpelthen genudspille situationen senere. Det kan også kaldes på almindelig dansk den sociale arv. Næste. Er det gået ged for dig? Nej, det kommer. Det næste er, at det er også vigtigt for den dreng, der skal vokse op og have sin egen familie, at elske og blive elsket. Og her har vi det er faktisk en ganske glimrende artikel, den her. Så hvis I kender til det her blad, og I kan læse dansk, så vil det være en rigtig god idé at tage den med jer. Fordi den fortæller lidt om, hvor vigtigt det er at få udtrykt på sin egen måde, altså på den måde, jeg kan opfatte det, at jeg er elsket. Og hvis man bliver det, så kan man starte sin egen familie, og så kan man være en loyal partner, og man kan være en god ægtefælle og ven. Og så er det, hvis ikke man har fået det med, og det er det desværre rigtig mange børn, der ikke har, så bliver løfterne brudt, der kommer utroskab ind, kynisme, manipulation og løgn bliver desværre sat på dagsordenen. Og der er rigtig mange familier, der går i stykker på det. Fordi man går ud i byen og tænker, jamen så må jeg finde en anden, der kan vise mig kærlighed. Hvis ikke min kone derhjemme kan, så er der nok en ude, der er den der gamle, min kone forstår mig ikke-agtig, ikke? Så går jeg ud og henter det hos en anden. Ja, vi har brug for at forme vores sønner, og de bliver præget til mænd. It takes a man to make a man. Der kræves en far til at skabe en ny mand, partner, far. Så får vi en god far, hvis han har haft en far, der rigtig vidste, hvordan værdierne skulle til, eller hvilke værdier der skulle til for at sætte ham i stand til, for eksempel at kende sin seksualitet. Er I klar over, hvor få fædre, der tør, af min generation, der tør at snakke med deres børn, nu voksne sønner, om deres seksualitet? Det er der ikke rigtig mange, der gør. Så de finder ud af det via nettet og pornografien og alt muligt andet. Og så kan jeg fortælle jer, så bliver det ikke den samme sunde mand, der er far i familien. Og tragedien udløser, at næste generation måske ikke får lov at leve. Fordi, pigen blev gravid. Det har jeg ikke tid til. Jeg skal videre med min karriere, og så smutter jeg. Så må hun selv om resten. Vil hun have en abort, er det fint. I Danmark kan hun få den gratis. Og det er faktisk rigtig problematisk, fordi så er der ikke mere af det for ham, tror han. I USA er det meget mere bøvlet, fordi der
skal de hen på en klinik, og der betaler de en pris. Det er faktisk rigtig dyrt. Jeg tror, det for 15 år siden, der kostede det $400 at få en abort. Og det var rigtig mange penge dengang. Men der var han involveret i det. Der vidste han, at han selv var en del af det her. Så vi har noget meget usynligt i Danmark, og det tror jeg også, I har heroppe, fordi jeg ved, at det foregår meget i det skjulte, hvis der sker en abort, og faren ofte ikke har fornemmelse af, hvad der egentlig foregår, og måske løber fra det. Næste. Faren har også drengen har brug for at opleve orden og sund myndighed, så han kan blive en god rollemodel og tage ansvar. Det er vigtigt for, at en familie kan fungere, og har han ikke oplevet det, jamen så vi har adskillige mennesker i vores gruppeterapi, der er flyttet både 20 og 30 gange i deres barndomsliv. Og der er de rødløse, og de har svært ved at have en myndighed, fordi det gør noget ved dem, at de bliver rykket op med rodet hele tiden. Det gør noget ved dem, at familien er så urolig og ikke rigtig kan holde sammen på sig selv. Og det, der sker, er, at barnet, som ikke fik det, han har brug for, vokser op til en ung mand, der gentager farens sociale adfærd og bliver krænker i stedet for omsorgsgiver og rollemodel. Han har brug for at blive forsvaret og blive hjulpet, og hvis ikke man har en far, der har gjort det, så kan man meget hurtigt komme ind i, at man ikke engang ved, hvordan man skal forsvare og hjælpe. I går fortalte jeg lige hurtigt, at hjemme i vores familie, der har Karl aldrig haft en far, så han vidste ikke, at når han gik med vores børn til skolemøder, at det var vigtigt at favne dem. Han mente, at det var rigtig godt at holde med læreren, fordi det læreren sagde var jo rigtigt, og drengen skulle opføre sig ordentligt, og hvis ikke han havde læst sin lektie, så skulle han da også have det at vide. Hvorimod jeg havde en mor, og det positive, jeg kan sige om hende, var, at hun tog mig i forsvar over for skolelederen. Hun sagde, at det her det er smask uretfærdigt, det vil jeg ikke finde mig i. Så når jeg var med børnene til forældremøde, så sad jeg og hørte på, hvad læreren sagde, og sagde, og ja, og nå, og okay. Og jeg holdt favnen om barnet, og der var ikke noget der. Jeg gav ikke udtryk for, om jeg holdt med læreren eller med barnet. Og så kom jeg ud i bilen, og så fik de at vide, hvad jeg mente om det der med, at de ikke har læst deres lektier. Men jeg passede på dem over for tredje person. Og der er hele forskellen. Hvis vi har haft en omsorgsgiver, en forælder, der ikke har forstået at give os beskyttelse, så bliver det svært at give det fra os, som vi ikke selv har fået. Hvis du får at vide, at du skal arve 1 million, og så bare får 10 kroner, så vil du synes, at det er rigtig fattigt. Og så er der ikke meget at gøre godt med. Der kan ikke deles ret meget ud af de 10 kroner i forhold til 1 million. Og sådan er det også bare i vores give børnene værdi. Hvis ikke vi giver dem en masse værdi, giver dem anerkendelse for, hvem de er, så får tragedien desværre lov til at udløses gang på gang på gang. Vrede, skyld og skam og andre stærke følelser bliver ubalanceret, eksploderet ud, og vi har adskillige overskrifter i aviserne i dagens Danmark, der fortæller, at familien lider under voldelige overgreb. Det er små, bitte spædbørn og 3-månedersbørn, der bliver banket ihjel med vold. Og det er blandt andet fordi, at den voksne beskytter aldrig lært, hvad det vil sige at beskytte. Fordi han blev ikke selv beskyttet. Ja. Tryghed og troværdighed, det er også utrolig vigtigt. Og hvis man får det udtrykt i form af anerkendelse, så kan man give det videre. Og hvis ikke man får det, så vil man uvægerligt have en nedsat evne til at vise empati, altså forståelse og omsorg, vise barmhjertighed, tage sig af, på trods af, at man ikke altid synes, det er okay, det der sker, men alligevel vise kærlighed, vise omsorg og sige, jeg elsker dig, selvom du har gjort noget, jeg ikke accepterer. Og den sidste, det er at høre den hjælpeløse gråd. Og i går, der havde vi, efter min forståelse, et fantastisk rollespil i undervisningsdagene, hvor vi havde jeg sagde, at en af deltagerne skulle være baby, og han sad simpelthen lige så stille og sagde,
Fordi mor, hun vidste ikke, om hun skulle have... Jo, hun vidste godt, hun ikke ville have en abort i det her rollespil. Men hun kunne ikke få nogen til at hjælpe sig til at forstå, at hun ikke skulle have den abort. De ville alle sammen hjælpe hende til at få aborten. Og den her ufødte baby, han sad derinde og sagde, mor, kan de ikke lide mig? Mor, hvorfor er de efter dig? Mor, skal vi ikke gå? Og rollespillet fortsatte, og det var fantastisk. Og jeg ville ønske, at jeg kunne vise jer det for jer i dag, for det var en utrolig god fremstilling af, hvordan det foregår i virkeligheden. Fordi den lille babys stemme, den hjælpeløse gråd, blev ikke hørt. Han blev aborteret. Fordi presset var for stor fra de omgivelser, der ikke ville vise mor hjælp og omsorg. Ja. Jeg tror, ja, der er den sidste, at blive forsørget, det er også utrolig vigtigt, og at man, når man er barn, og det vil være med til at gøre en til en arbejdstager eller giver, og det skulle så gerne gøre, at redebyggeriet fungerer, men hvis tragedien er ude, og man ikke har alt det kapacitet, der skal til, for at stå ved, at man nu har skabt en tredje lille ny verdensborger, eller altså at 2 er blevet til 3, jamen så bliver der et hul hernede. Hvad er konsekvenserne? Vincent Roux, som er en af de førende omkring det at se på, hvad gør abort. Først han har arbejdet med kvinder i mange år, og nu har han så også en del år arbejdet med, hvad det gør ved mænd. Han er ikke så kendt her i Danmark, eller nede i Danmark, men han er en faglig kompetent kapacitet, ja. Han siger, at abort omdefinerer begrebet mandighed, uanset om manden var medvirkende til beslutningen om abort eller ej, så vil hans manglende mulighed for at øve indflydelse på den socialt foreskrevne måde efterlade ham såret og forvirret. Altså, abort omdefinerer begrebet mandighed, uanset om manden var medvirkende til beslutningen om abort eller ej, så vil hans manglende mulighed for at øve indflydelse på en socialt foreskrevet måde efterlade ham såret og forvirret. Og det kan I godt regne med, det er ikke kun 2 minutter efter aborten. Det er resten af livet, hvis ikke han får gjort noget ved det. Ups, står hun nu ikke lige og overdriver lidt. Hun er jo fra Danmark, så helt ærligt. Kan vi regne med hende? Det kan I faktisk godt. Gider du ikke løfte den bog der? Hilda har læst den bog for en del år siden og spurgte, om jeg havde læst den. Det havde jeg ikke lige der. Men det blev vi opfordret til at arbejde med ud fra den også, da vi skulle have op nu. Og han har opdaget, forfatteren af den bog, at der er rigtig mange mænd, der har det rigtig svært efter abort i USA. Og det er selvom man er sådan et frit land. Der kan man jo alt, der må man alt, og det er okay med alt. Nej, det er ikke okay med abort. Nej, det er ikke okay, at en mand lider efter abort. Nej, det er først lige nu, der er kommet nogle få rådgivningscentre op, der virkelig tager sig af manden, der har erkendt, at han har brug for at få løst sine problemer. Så hvad er det for nogle problemer, man får? Ja, altså det korte lange er, som jeg startede ud med, den korte udgave er, har vi en provokeret tab, så har vi også et møde med døden. Punktum. Og fare er man nemlig på livstid, om det er et spontant tab, eller det er et provokeret tab. Der er 5 forskellige måder, en mand kan være involveret i abort på ved de provokerede tab. Den første måde, det er, at han opfordrer kvinden til at få en abort. Det næste er, at han presser moren til at få en abort. Det tredje er, at han bare går fra moren og lader hende være helt alene. Det fjerde er, at han egentlig modsætter sig aborten, men har ingen midler til at have myndighed til det. Og det er uden gunstig virkning. Og den 5. er, at han slet ikke får noget at vide, som jeg også har nævnt lidt. Og der er nogle helt klare konsekvenser på det. Der er noget, der hedder, der kom den der manglende partnerstøtte angives at have mindst skyld i 80%. Den har ligget fast i alle årene, vi har haft provokeret abort. Skyld i mindst 80%? Ja, den er bidrager i mindst 80%? Ja. Hvis partneren ikke støtter mor i, altså hvis far ikke støtter mor i, at nu er vi gravide, og vi skal have det her barn,
så vil mindst 80% af de parforhold gå i stykker. Kunne det forstås? Ja. Nej, det er ikke rigtigt. Men Nej, det er abort, han næsten. ja, det er rigtigt. Manglende partnerstøtte er medvirkende i 80%. Altså hvis man spørger en masse mennesker, der har fået foretaget abort, så vil de sige, alle sammen, eller 80% af dem vil svare, grunden til at jeg valgte aborten var, at jeg ikke havde nogen ordentlig partnerstøtte. Ja, det er rigtigt. Tak. Undskyld. Godt. Det var så det. Identitetsforvirring. Hvem er jeg? Siger manden, siger faren. Jeg kunne ikke passe på mit barn. Jeg kunne ikke passe på min partner, fordi det viser sig, at en del... Og der er det igen, der er forskel på kulturen, for i Danmark tager de ikke nødvendigvis med ind på hospitalet. I USA, i reference til den bog, som Hilda sidder med, der er der en del mænd, der siger, hvad skete der her? Jeg troede, vi havde truffet den rigtige beslutning, og det sekund, aborten var foretaget, så bræste det inde i mig. Så jeg passede ikke på min partner, og jeg passede ikke på mit barn. Og det må give identifikationsproblemer. Samvittigheden sætter spørgsmålstegn ved helheden, ved retskaffenheden, ved ærligheden af hvem jeg er. Det kaldes med et meget fint udtryk integritetsforvirring. Og I må selv om, hvad for nogle udtryk I bruger, men bare I holder fast i, at I husker, at manden bliver skrubforvirret. Og det tager han med sig. Han bliver også følelsesoversvømmet, fordi der er rigtig mange følelser op og vende her. Prøv at tage nogle af dem. Altså, vreden er en af de helt store. Jeg kan slet ikke forholde mig til, at jeg ikke har lov til at bestemme noget i den her sammenhæng, hvis han nu gerne ville, at barnet skulle leve. En krænkelse kan det også være, at lovgivningen simpelthen bare ikke giver ham lov til at bestemme noget, og at kvinden måske også krænker ham ved at sige, du har ikke ret til noget som helst, det er mit barn, og jeg kan bestemme over min egen krop, og så er det den i øvrigt ude. Og her står de så med alle deres stærke følelser, deres skuffelser, og inde i det ligger der også en tomhed, fordi de har jo mistet et barn. Det er et barn, de har mistet. Og det kan gro, altså den der cocktail her, den kan gro til noget rigtig, rigtig grimt noget, som vi kalder bitterhed. Der er det, vi kalder nøglekonflikt, kæmp eller flygt. Skal jeg kæmpe for at blive det her parforhold, eller skal jeg skride? Og der var det så, at mange skrider. Cirka 80% af kvinderne oplever, at det er derfor, de vælger abort. Så har vi et andet område, og det er ekstremt underkendt. Det er sorgbearbejdelsen. Kommer du videre? Der er nærmest ingen support til sorgbearbejdelse, fordi det er jo næsten ikke noget. Det er den ene ting, og den anden ting er, at man har ikke forventet at møde døden. Og jeg ved godt, jeg gentager mig selv, men faktum er, at skal I høre, hvad jeres unge mænd siger her, eller jeres næsten unge mænd siger, eller hvad det nu skal kalde det, lidt ældre mænd, jeg ved det ikke, men de kan gå med en skjult sorg, som de aldrig har fået bearbejdet, med en depression, som faktisk stikker hovedet frem på forskellige måder. De vidste ikke, at det var et barn, der døde. Derfor kan man ikke sørge noget, man ikke ved, man har mistet. Og døden har følelser, eller rettere, der er følelser omkring det at miste, og de følelser, de er sjældent anerkendt, og slet ikke hos en mand, fordi han skal jo være stærk, og han skal jo ikke vise, at han har lidt. Og så er der i det her også, at det er meget sjældent, man kan klare det alene. I hvert fald, hvis det er provokeret abort. Der har man brug for en tredje part til at spejle, altså en uvildig, der kan spejle og kan hjælpe en til at forstå, hvad i verden var det, der skete her. Ja, den har jeg været inde på. Det har jeg også hørt, følelser af tabu for mænd, og de er kun for kvinder. Det ligger ude også i den store, altså man vil ikke røre ved de følelser som mænd. Ja, I må gerne modsige mig, hvis jeg ikke har ret. Der er ikke så mange mænd, men er der nogle stykker. Alt det her, det gør, at manden bliver usikker. Han bliver meget usikker. Og det er ikke kun, at han føler sig usikker, men han er usikker. Og ud af den usikkerhed og den oplevelse af, at det hele er brændt sammen inde i ham,
der kan han få en meget destruktiv adfærd. Han kan misbruge alkohol, medicin, han kan gå ud og lægge den ene pige ned efter den anden, eller som jeg sagde før, husspektakler, skænderier og vold, både mod partneren og babyen, er ikke uhørt. Og så kan han faktisk også enten være selvmordstruende eller begå selvmord. Det kan gå på fordækte måder. Se, nu har jeg snakket en hel masse, og som jeg sagde før, så var det egentlig helt ærligt ment, at I gerne må sige noget, og I gerne må kommentere. Jeg kan godt fortsætte, men jeg kunne også godt tænke mig at høre noget fra jer. Hvis I har nogle spørgsmål til det her. Ja, jeg har også fået at vide, at det ville være rigtig godt, hvis vi kunne fortælle jer en lille smule om fædre, der har mistet et barn på grund af spontan abort. Og jeg har sådan lige været inde omkring det nogle få splitsekunder og sagt, at der er ikke rigtig noget hjælp at hente. Men det jeg i hvert fald kan give jer, det er lidt indsigt i, hvad forskellen er imellem det at miste ved spontantab eller spontanabort, og så at miste ved et provokeret tab, at jeg selv har bestemt, at det her barn ikke skal leve længere. Og der er den forskel, for eksempel, at skylden kan være en faktum, men ofte er en følelse. Og hvad betyder det så? Jamen det kan godt være, at man ikke har været god nok til at bygge rede, så kvinden har været så usikker, eller man har skændtes og diskuteret så meget, så mor har været alt for urolig, og baby har ikke følt sig velkommen i den livmorhule, og så har baby besluttet sig til, at det er ikke rart at bo i den her familie, og så kaster man sig ud over kanten. Og I kan så tænke, nu digter hun godt nok, hun er ellers næsten lige så god som H.C. Andersen dernede fra. Men det er virkeligheden. Altså de små bitte størrelser derinde, de har faktisk en oplevelse af, om mor har det godt eller ej. Det kan man måle på helt konkret, og det har man kunne gøre en del år, at har mor det godt, jamen så er det fint. Og mor har det godt, hvis mor og far har det godt også. Men har far og mor det ikke godt, så kan det godt være, at baby synes, så er det ikke lige mig, der skal være her. Så skylden kan være et faktum. Altså man kan have bidraget med en dårlig redebygning, en dårlig familiesituation, men for mandens vedkommende er det ofte en følelse, at man føler sig skyldig, uden rigtig at vide, hvad det handler om. Og følelser og skyld, det behøver ikke at have årsag i noget. Hvis det er et faktum, så er der en årsag til det. Er det til at forstå? Eller kan I ikke forstå, hvad jeg siger? Ja, dyb tavshed. Jeg tror, vi siger ligesom i Danmark, der hvor det ties, der samtykkes. Ja. Så har vi noget, vi kalder bidrag. Og det er lidt inde under det samme som det her. Der er ikke noget aktivt bidrag her. Det kan der måske være. Altså, jeg har oplevet, at en mand, hvad hedder det på dansk, kyste, eller hvad hedder det, skræmte sin hustru så voldsomt, så hun faktisk var bange for at tabe barnet. Altså hun blev virkelig så emotionelt, psykisk, fysisk ramt af den der skræmme, altså den der måde, han kyste hende på, eller skræmte hende på, så man var bange for, at der skulle ske noget. Og det er jo et meget aktivt bidrag til, at følelsen, at fødslen eller barnet tabes. Men det er ikke nødvendigvis nogensinde aktivt, aktuelt eller bevidst, at man bidrager til, at ens partner mister ved et spontant tab. Og så som jeg har været inde på, så er spontane tab ikke tabu, sådan som provokeret abort er. Men de tages heller ikke alvorligt. Og der står man i et skisme, fordi når de ikke tages alvorligt, jamen, så er det heller ikke noget at snakke om. Jeg havde en kvinde, der blev opfordret af sin mand til, og det var så kvinden, altså det var ikke ham, der syntes, han havde mistet. Men hun fik det sådan, hun snakkede med mig over telefonen per rådgivning cirka en time ad gangen, og når det så var gået nogle uger, så sagde man, ved du hvad, nu synes jeg, at du skal ringe til hende der Elisabeth igen, fordi du får det altså bedre, når du har snakket med hende. Og det er sådan noget af det, en mand måske også kunne have brug for, at have en mand at ringe til en gang imellem, fordi jamen, nu har man arbejdet lidt med det, nu har man forholdt sig lidt til det, eller nu har man følt nogle følelser, men
Hvis der så var en anden mand, der turde og sige, jamen jeg ved godt, at det er svært. Og jeg har også prøvet det her. Og det er okay, at du har det sådan. Så kan det altså give nogle helt andre, en helt anden hjælp til at ture og være ærlig omkring sine følelser. Og hvis man er ærlig omkring sine følelser, og får dem valideret, altså får lagt en værdi på dem, jamen så kan man pludselig også tro på sig selv. Så bliver man lidt mindre forvirret, og så bliver man lidt mere udadvendt, og så bliver det hele lidt mere funktionelt. Men det er meget svært for manden at forstå og forholde sig til sine egne følelsesmæssige reaktioner. Og det er blandt andet, fordi de er meget stærkere, end han havde regnet med. Der er mange, der slet ikke tror, at det betyder ret meget, men der er faktisk nogen, der bliver rigtig, rigtig kede af det. Og sorgen, der siger nogen, at det er kærlighed, der er blevet hjemløs. Og det vil sige, at hvad skal jeg stille op? Hjemløse, de ved ikke, hvor de skal bo hen. De ved ikke, hvor de skal gå hen. De har ikke noget sted at være. Og derfor kan sorgen blive enormt tung og svær at have med at gøre. Og en del af det, der indeholdes i sorgbearbejdelse, det er, at jeg får lov til at begrave mit barn. Og det kan man sjældent ved spontant tab. Det sker ofte så tidligt, så det foregår ikke. Den proces, det er at få lov til at røre, også ved det døde barn, og få lov til at gå hen i kirken og få det begravet på kirkegården, det er faktisk en del af det at bearbejde min sorg. Og at stå ved, at jeg har mistet, og at det gør ondt i mig. Der er også en sorg, måske over, at man har mistet en vis del af ens livsudfoldelse. Fordi i og med, vi har mistet 5 børn, så er der altså 5 børn, vi ikke har fået lov til at lære at kende. Selv vores unger snakker samtidig om, at især den ældste, som var den ældste, vi fik, det var en datter, og det var hende, vi mistede først. Og der snakker nogle af dem om, hvor vildt de ønsker. Især den ældste dreng og den ældste datter, der er levende. De snakker om, at det ville egentlig have været rigtig godt at have haft den storesøster, for så kunne hun have træet skrubbet for dem. Ja, vi ved ikke, hvordan Miriam ville have været som person, men jeg må da sige, nogle gange, når jeg har set, da jeg var sygeplejerske og arbejdede på en hudklinik, så jeg alle patienternes personnummer, og så jeg jo også, når der kom en kvinde, der var på min datters alder. Og så kunne jeg ikke lade være med at tænke, når hun vil være så gammel nu, og når hun vil være i den situation, når hun ville måske være kommet med et barnebarn. Og så er der nogle ting, der ligesom, jeg har ikke noget siddende, der er ulægt i dette sammenhæng, men jeg har ikke glemt, at jeg havde en datter, eller har mistet en datter, der kunne være 37. Og der er det, at hvis ikke man får lov til at udleve så igennem de børn, og det gør man ikke, når de dør, jamen så mister man lidt af sin egen værdi på et eller andet plan. Også selvom det er spontant tab. Og altså, ja, man har i hvert fald desværre også ofte her set, at relationen går i stykker. Fordi det er så svært for manden at forholde sig til kvindens, altså hustruens eller partnerens sorg. Man ved ikke, hvordan man skal hjælpe hende. Man føler sig afmægtig over for det. Man kan måske føle, at man bliver holdt udenfor, fordi jamen, hun har sin egen måde at sørge på. Og måske har hun det meget bedre med at snakke med veninderne om det, hvilket er meget almindeligt. Og måske synes hun bare slet ikke, at han skal blande sig. Der er nogen, der lukker sig helt ind i sorgen, og ved slet ikke, hvordan de skal komme ud af den. Og der står manden så, og vil gerne hjælpe hende, vil gerne tage om hende, men han skal bare ikke røre hende. Og så er det som sagt enormt svært at få hjælp ude i byen af behandlerne, fordi skal man anerkende, at det er forbundet med store, stærke følelser, at man har mistet ved spontantab i de første uger og måneder, så må man også se i øjnene, at det er det nok ved provokeret tab. Og det har man ikke lyst til. Ja, jeg tror, jeg snakkede lidt om skyld før. Jeg tror, jeg vil lade være med mere af det. Så er der noget om skuffelse. Det kan være meget skuffende for en mand at opleve, at han ikke kan føre sine gener videre. Faktum er, og der er ingen, der forklarer hvorfor,
Men bliver man i de samme parforhold, så er der kvinder, der kun kan blive gravid én eneste gang i hele deres liv. Og det er jo ikke nødvendigvis, fordi man bliver i samme parforhold. Nej, Selvom nej. man bliver i samme parforhold. Ja. Ja, Okay. nu laver du forvirring totalt. Den kvinde kan kun få et barn, men det vil sige, at bliver du i det parforhold, så får du aldrig en søn eller en datter senere hen, fordi kvinden kun kan få et barn. Og I må ikke spørge mig om, hvordan det kan være, fordi der er ingen, der rigtig ved, hvorfor. Man har bare lavet noget materiale, der viser, at sådan er det. Og der kan så være mange andre årsager til, at man ikke bliver gravid igen, så man kan virkelig have lidt et stort tab ved at have mistet det første barn ved spontan abort. Der er rigtig, rigtig mange familier, der mister ved første svangerskab, der mister de deres første barn. Og det har været noget, man bare har tænkt, ja, men sådan er det, og der kommer nogle flere. Men det gør det altså ikke altid. Så det er faktisk meget sørgeligt, at der ikke er en større anerkendelse omkring det. Ja. Skammen, som jeg sagde før, så jeg tror ikke, man behøver at skamme sig, fordi man mister et barn ved spontant tab. Men jeg tror tit, at følelserne er filtreret ind i hinanden, og man synes ikke, at ens identitet er mandig. Altså, at man har mistet noget af sin identitet. At man føler sig berøvet, fordi man ikke kan formidle livet videre. Og jeg siger ikke, at det skal blive ved at være sådan, og jeg siger ikke, at mænd, der har mistet ved spontant tab, ikke kommer videre i deres liv. Jeg siger bare, at hvis de slet ikke rører ved det, og det gælder også kvinderne, så vil der sidde en smerte inde bagved. Og den sidder der. Og den kan så være klangbund, eller ja, det kalder man det vel selv, om det giver nogle rigtig ubehagelige toner i andre sammenhæng, fordi man ikke har anerkendt det tab som værende et problem, eller noget, man skulle tage sig af. Og så kender en pige, som har mistet en datter, der hed Miriam, ligesom vores hed Miriam, og hun blev bitter på både Gud og flere, fordi hun mistede det barn. Og hun ville slet ikke have med mig at gøre senere. Fordi jeg var en provokation ind i hendes liv. Hun kunne ikke håndtere det tab. Hun synes simpelthen, det var for svært, at Gud tillod det i hendes liv. Ergo, så måtte hun bare ikke, så kunne hun ikke have med mig at gøre mere. Fordi vores datter hed også Miriam. Men jeg fik så noget helt, helt andet ud af det tab, end hun gjorde. Der kan også være en vrede hos den mand, der har mistet ved spontant tab. Og det kan opleves meget uretfærdigt, fordi hvorfor skulle det lige ramme os? Og hvis man har adgang til Gud, eller tror på ham, eller måske bare mener, at han kunne have taget sig af det, så er man i hvert fald i sin gode ret til at blive vred på ham, fordi han ikke gjorde det. Fordi hvorfor tog han sig ikke af det, hvis ikke han er en kærlig Gud? Eller hvis han påstår, at han er en kærlig Gud. Så som I kan se, så ligger der rigtig, rigtig meget her, som kan give årsag til nogle ret dybe konflikter mand og hustru imellem. Men den gode nyhed er, at man kan få det bearbejdet, uden at det koster lige så meget som en mand, der har mistet provokeret abort. Og hvad er forskellen? Forskellen er, at mand, der har mistet ved provokeret abort, han har selv været med til at sætte det i scene, hvor manden, der har mistet ved spontant tab, normalt ikke ønskede det. Og der er en kæmpe forskel der. Og hvis vi skal uddybe det, så skal vi ind på et helt andet område, det er det åndelige område, fordi det kan man ikke definere med psykologi som sådan. Så det vil jeg lade ligge der. Jeg tror, at vi skal give plads til spørgsmål, hvis I har nogen. Og ellers så siger Hilda, det gør ikke noget, vi slutter før tiden. Og det synes jeg også, jeg kan se på jer. Det vil ikke genere, hvis vi slutter lidt før. Og hvis I nu meget gerne vil have noget mere, så har jeg noget mere. Men jeg synes, vi skal have nogle spørgsmål nu. Hvis I har nogen. Eller hvis I har nogle kommentarer. I behøver ikke at stille mig et spørgsmål. I er velkommen til selv at fortælle om en egen oplevelse, eller om noget, I ved om, eller et eller andet. Et bidrag til, som vi kan tage med hjem og sige, det fik vi med.
fra Færøerne. Om jeg tør være i Guds sted, til stede, i Guds sted være til stede i sorgen hos et andet menneske. Hvis Guds billede bliver brudt eller skamferet. Johannes stiller spørgsmålet, tør jeg være i Guds sted i den situation, hvor Guds billede er blevet brudt eller skamferet? Jeg vil sige, spørgsmålet er, om du tør lade være. Men du behøver heller ikke at stille dig op som Gud, men som et medmenneske. Altså, vi har alle sammen brug for medmennesker, og det at blive hørt og lyttet til, er i sig selv meget væsentligt. Vi har et slemt problem, specielt mig, som ved det hele, det er at ville forklare folk, og få dem til at forstå og forklare. Det er sjældent det, der er meget brug for. Der er brug for, at vi lytter og accepterer, at mennesker er i sorg, og de får en mulighed for at udtrykke den. Og hvis vi er rigtig smarte og dygtige, så kan vi endda få dem til at opdage, at de er i sorg, selvom de ikke ved det. Men det duer ikke at gå hen og slå dem i hovedet og sige, nu skal du være i sorg. Det er det. Men det er et godt spørgsmål. Og det er jo det, jeg sådan har vendt tilbage til hele tiden, hvis I har lagt mærke til det, at vi møder døden her. Og i døden, der er der rigtig mange mennesker, der oplever en eller anden form for hvorfor. Et kæmpestort hvorfor. Hvorfor skulle jeg tage den beslutning, når det var stik imod min overbevisning? Hvorfor lod min far mig i stikken, når jeg nu havde brug for, at han bakkede mig op? Hvorfor var der ingen på mit arbejde, der hjalp mig, når jeg nu synes, at det kunne have været en hjælp, hvis der var en, der havde lagt hånden om, eller armen om mig og sagt, ved du hvad, det her, det kan vi godt hjælpes ad med. Hvorfor? Der er rigtig store hvorfor her. Og jeg er helt inde i, at det er så vigtigt område, og det er så svært at komme igennem med. Jo vigtigere det er, jo sværere er det at komme igennem med. Sådan er det ofte. Man kan undre sig over det, fordi vi er jo alle sammen interesseret i at have et godt liv. Ikke? Der er jo ingen her, tror jeg, der synes, at nogen skal leve et dårligt liv. Og alligevel, og det er der sikkert heller ikke ude i byen, hverken i Tórshavn eller i Lampa, eller hvor vi nu bor henne. Men det korte lange er, at der er forfærdeligt mange mennesker, der ikke tænker på, at deres medmennesker er i nød. De har ikke tid. Det kan tage for meget af deres egen situation, hvis de skal give tid til, at andre mennesker skal hjælpes. Og det, altså, ja, vi kan gå ind i deres familie og sige, det her skal laves anderledes, for ellers så kan jeres børn ikke vokse op og få den anerkendelse og værdi, så de bliver nogle voksne, der fungerer funktionelt. Men, som Karl siger, de skal selv ville det. Så ja, som sagt, så vil jeg ikke... Jo, jeg tror lige, jeg vil sige, at nu har Sofus, eller jeg ved ikke, hvem der har lagt den her frem, men alt det her, som vi har med at gøre, det står blandt andet i den her. Den skrev jeg som en afhandling eller projektopgave til, i 2000 og et eller andet 3, 4, 5 stykker. Vi havde fået nogle penge fra ministeriet hjemme i Danmark til at lave noget gruppeterapi-arbejde. Og hvis I vil læse mere om det arbejde, vi har med at gøre, så står der noget om. Der står selvfølgelig ikke det hele, men der står nogle af vores erfaringer med det. Og det er den mest fantastiske hjælp til mennesker, der har mistet både ved provokeret og spontan abort. Hele mennesker i Danmark, det kan I godt regne med, det er fantastisk. Vi er så glade for, at vi har lært det, Karl og jeg, og vi er så glade for, at vi kan tilbyde det. Og de mennesker, der er kommet igennem, de er kommet igennem til et helt nyt liv. En del af dem. Nogen har også ikke tur at røre ved den inderste del af smerten. Men jeg kan fortælle jer, at den glædelige oplevelse, vi helt personligt har haft, Karl og jeg, det er en af de første deltagere, der var med. Hun sagde, at hun var så psykisk nedbrudt, så hun var tæt på en indlæggelse på psykiatrisk afdeling. Og vi tog hende ind, og hun gik igennem 2 gange et gruppeforløb.
Og her, så derefter hun var færdig med det, så begyndte hun en uddannelse som jordmor, og hun fik hele hendes klasse til at forstå, at provokeret abort ikke var løsningen på kvindernes problemer. Og det er meget stort at stå op som jordmorelev hjemme i København og stå med det. Og det gav genklang helt ud i næste klasse, altså klassen efter hende. Og så blev hun færdig, og så har hun nu taget imod det 3. af vores børnebørn. Er det ikke fantastisk? Hun er en fantastisk jordmor. Men hun ved, og vi ved, at hvis ikke hun havde været igennem hele mennesker, så var hun aldrig kommet dertil. Så er hun gået i stykker på grund af de tab, der lå i hendes familie. Så jeg tror, jeg vil sige tak for jeres opmærksomhed, og tak fordi vi må komme her. Og I er velkommen til at snakke med os bagefter, hvis I vil. Og ellers så glæder vi os over dagen sammen med jer. Ellers glæder jeg til næste gang, vi kommer.